Vil I hurtigt lige se et trick nu, mens de gør sig klar? Nej. Kan I se den film der i Jim Carrey, hvor at han er, hvad hedder det, bedøvet af nogle pile og løber rundt ind i en jungle? Hvem gør det? Jim Carrey. Ja. Den film der, hvor han løber rundt ind i junglen, hvor han er bedøvet begge arme. Ace Ventura. Ja, det tror jeg den hedder. Jeg kan lave en sindssygt god af den. Jamen, planen herfra, det er jo at blive ved med at lave noget. Jeg må ikke stå stille. Ja, det kan jeg godt se. Er han blevet bedøvet i begge arme? Ja. Ja. Det behøver at være sjovt. Bare jeg laver noget. Men udover det, så ligner du også Jim Carrey i ansigtet. Fuldstændig. Fuldstændig. Hold nu kæft, det er så lang tid, det her. Det skal I ikke tænke på. Vi er godt underholdt herinde. Prøv lige, jeg skal lige se det igen. Jeg var lidt fraværende. Ja, den tager jeg sgu. Det er Martin ind fra huset af. Er I sultne? Skal vi sende noget mad ind, spørger hun. Hvad har de derude til os? Nej, de skal sige ja eller nej. Ja. Ja, ja. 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 Ja, hvis... Jeg sender lidt mad ind til jer. Nej. En cyklist. Nå, det er LOLT-bud. Det er LOLT-bud. Der er kommet et LOLT-bud. Der er kommet et LOLT-bud. Der er kommet en LOLT-bud. That is food for you? Yes. Yes. Okay. Jamen, det er et galehus, det her. Hvad havde I forventet? Altså, et rigtigt LOLT-bud. Er du idiot? Jeg trækker det sorte kort. Ja. Yeah. Ja, fordi at jeg har en lille ting her. Ja. Yeah. Det er en lille pose med dadler i. Ja, så har Mohammed så lyst til, at vi leger med hans dadler. Det her, det er et somalisk spil. Meget, meget ældgammelt somalisk spil. Og det går ud på, det er, at man får et stykke dadel hver. Ja. To af dadlerne har sten. Ja. Så det er tre sten i, ja. I tre af dem. Og så skal vi lade som om. Skal man holde den hemmelig? Det kommer lidt bag på mig, at jeg nok lige skulle have forberedt reglerne lidt mere. Fordi der er sygt mange spørgsmål til de her regler. Hemmelig, når man ser stenen i munden, så skal man holde den meget hemmeligt i mundekrog. Ja, og man skal helst... Altså, hvor svært kan det være, skat? Altså, der er... Hvad går det ud på? Hvad skal vi så? Det, vi skal gøre, for at vi skal, når vi har... Det er så håbløst, at han ikke kan sine egne regler, hvilket jeg synes var hysterisk morsomt. Det er, at vi skal, når vi har... Så der er fem dadler. Der er fem dadler og fem mennesker. Når vi har fået dadlen, så skal vi alle sammen lukke øjnene. De må så åbne øjnene, når de har stenen. Når de får at vide, de må åbne øjnene. Og så åbner vi alle sammen øjnene. Og så er det så op til os tre, som ikke har sten i munden. Og så viser de lige. Den forstår jeg ikke noget af skidt af. Så skulle man gætte, hvem der havde stenen inde i munden. Jeg ved ikke, hvordan man skulle, gætte. Men det vidste han tydeligvis heller ikke selv. Du ser tvivlet ud. Du er tvivlet. Jo. Ja. Hvor vil du være usikker på? Er det tvivlet om reglerne? Prøv at høre. Skal vi ikke bare se, hvad der sker? Jo. Okay, lad os gøre det. Du bestemmer. Vi tykker med lukkede øjne. Jeg tager en vilkår. Du giver mig en bestemt en, den vil ikke have. Der er en, der bliver stukket op til ham. Den vil Todd ikke have. For Todd tænker, det er nok en tryllekunst. Nå, okay, du har en vilkår lige. Nej, du skal ikke bestemme. Nu tager jeg på alle sammen. Hvordan var fanden ned i den der bus der? Og begyndte at rode i alt det der. Det er pisse ulækkert. Ej, nej. Sådan der. Det er noget body comedy. Det slår hårdest, når det er godt. Hej. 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 Hold nu kæft, hva'? Jeg vil gerne fortælle jer en lille historie. Vi har gourmastik-dragt. Vi har også noget tights. Og vi har noget pølse liggende. Ham vil man da ikke stå ved siden af i svømmehallen. Det er en meget, meget øm historie, som er vigtig for mig at fortælle jer, fordi den her historie, den handler om tvivl. Jeg synes, Mohammed er utrolig veludrustet, og det overrasker mig ikke.
Og det, der sker, er, at da jeg er barn, der starter jeg til ballet. Og jeg er faktisk stor talent inden for ballet. Han har så ikke pakket den så godt sammen. Han har ligesom lagt den ned langs højre lår, hvilket er meget smukt, synes jeg. Den er jo lige hele vejen. Det er ikke en nisse. En flot javertus. Fra jeg 8 til jeg 10 år gammel, der spiller jeg en masse gruppeforestillinger helt op foran. En masse hvad? Gruppeforestillinger. Flere mennesker. Jeg spiller forrest. Jeg bliver på et eller andet tidspunkt rykket lidt tilbage, og der er 13 år gammel, der bliver sat af holdet. Jeg får i hvert fald at vide af min dansetrænelærer, at det her det kommer nok ikke på Det Kongelige Teater. Den er hård. Ja, den er sgu hård. Ja, det er ikke sjov. Den er ikke sjov at få at vide. En pillerslue, kan man sige. En ordentlig pillerslue. Og det er noget, der har sat tvivl i mig, så derfor vil jeg gerne sådan give slip på det nu. Og det vil jeg gerne gøre via en dans, jeg har øvet mig på, og jeg kalder dansen for dansen om den varme grød. Den varme hvad? Grød. Dansen om den varme grød. Ja. Jamen, jeg går bare i gang. Ja. Okay. Flot. Så kan han jo faktisk bevæge sig, og han må have studeret nogle ballettrin, medmindre han har gået til ballet. Mohammed danser faktisk overraskende godt, vil jeg sige. Jeg har faktisk ikke troet, at han kunne finde ud af noget altså balletagtigt. Altså, har han danset ballet rigtigt? Jeg har aldrig danset ballet i dag i mit liv. Der var varmen. Kunne I se det? Ja. Det var varmen, han lavede der. Og der er gryden. Søs er der. Hun mærker den dansende den varme grød. Han har fået en del grød. Ved du hvad, det der kan jeg ikke forstå, at du nogensinde har svivet på. Det synes jeg var rigtig flot. Okay, mange tak.